Ja. Og vi optager. Inden vi blev afbrudt så brutalt af teknologien, så var jeg ved at sige, at hvis ikke en jernbanerejse, en togrejse er en succes, så ved de rejsende nemlig godt, hvor de skal flytte sig hen, og så flytter de jo selvfølgelig over på det, de er vant til. Og det vil jo netop være over i en bil og køre langt, eller at tage fly. Og hele pointen er jo på transportområdet, at vi er jo nødt til at tage de hensyn, der er. Vi er mennesker, der har knyttet relationer rundt i Europa, sågar langt uden for Europas grænser. Hvis vi tror, at vi med et slag kan bare fjerne alt det, der er klima- eller miljøskadeligt, og ud over de planetære grænser, så tror jeg, vi er naive. Men det handler om, det er jo at plukke det vi jo siger er lavthængende frugter. Det vil sige, begynde at gnave os ind på det, som kan undværes eller ændres. Og jeg siger jo faktisk med vilje undvære. Jeg tør godt bruge det udtryk, fordi jeg tror, at vi har opbygget et mere og mere transportbehov, som ikke nødvendigvis er baseret på, om det er livsvigtigt, om det er vigtigt, om det er planetært vigtigt. Måske er det i virkeligheden noget pjat, meget af det, vi foretager os, uanset om vi bare kører 2 kilometer hen til hjørnet for at samle rundstykker op til morgenmaden, hvor vi lige skulle have gået eller cyklet, eller om det er, at vi skal hente moster Oda, som i virkeligheden måske meget hellere og måske nemmere kunne have taget bussen eller kørt sammen med nogle andre. Hvorfor skal jeg køre ud og hente hende og bringe hende om eftermiddagen igen? Og også transportbehov i forbindelse med vores ferier i Europa eller vores forretningsrejser. Forretningsrejserne har fundet ud af, at det kan svare sig måske at holde langt flere videomøder. Erkendt, det er måske ikke lige så fedt at besøge Montmartre med 3D-briller. Det er jeg med på, det er måske ikke lige så fedt. Men til gengæld kan man jo sige, er det nødvendigt at komme der hver anden øjeblik? Er det nødvendigt, at der skal shoppes i London, fordi den kædebutik, man handler i London, er en lille smule federe eller anderledes, end den, der er i Odense eller i København? Helt ærligt, klimafolkemødet her handler meget om også både at kigge mod politikerne, og lovgivning og afgifter og alt, hvad der hører til. Men det handler jo også om at kigge ind i sig selv og være sig selv bekendt og tage fornøden handling. Når vi snakker om de lange udland, der er jo nøjagtigt det samme. Det er klart, at den, der har skabt sig et ægteskab med en utrolig dejligt menneske, der stammer fra relationer langt væk. Man kan jo ikke bare korte bånd over. Det er jo naivt at forestille sig. Men man kan måske ikke love, at vi er der hver jul og hver påske, vel? Det kan godt være, at det er helt unødvendigt, og der ikke passer med den udledning af klimagasser, man giver anledning til ved at flyve. Så kan det være, at man må komme noget sjældnere, men hygge sig over en internetforbindelse, hvis den virker. Og det gør den jo som regel. Ikke på klimafolkemødet. Så jeg tænker, som alt muligt andet, luk de lavthængende frugter, læg en plan for, hvordan vi kan komme videre. Det skal vi have politikernes hjælp til. Det er svært at lægge personlige planer, du og jeg og bedstemor og bedstefar. Det er svært. Vi kan gøre vores personlige, men vi kan ikke være dem, der sikrer, at samfundet retter sig efter, hvad vi skal opnå i Paris-aftalen og andre internationale aftaler. Så mit budskab er bare det. Vi skal ud og plukke nogle lave frugter. Der er ingen afsavn ved at bruge tog i Europa. Brug udlandstog.dk som hjælp. Og prøv det. Og følg vores retningslinjer. Og så brug den tid, det tager. For at tog tager længere tid end at flyve. Det kan vi ikke komme udenom. Men har vi så travlt med at skulle ud på ferie for at opleve kulturerne i Portugal? Men er kulturen undervejs i toget ikke også udmærket? Er opholdet i Paris på vejen til Portugal ikke også et udmærket sted, hvor man oplever noget, der er rart? Få der dog nogle yndlingscaféer i Paris, eller et yndlingshotel i Paris, hvis du absolut, og det må du gerne, tage toget til Spanien eller Portugal. Man er nødt til at skaffe sig nogle andre vaner, og de behøver jo ikke at være ubehagelige eller generende for, liv og helbred. Så det var sådan set bare mit budskab, og jeg tager jo gerne imod et par supplerende spørgsmål, for jeg har helt sikkert glemt et eller andet, der er vigtigt. Ja. Altså, jeg har nogen, der har spurgt til, hvis de nu skal rejse til det sydlige Italien. Ja. Hvordan gør man bedst det?
Hvis man slår op i køreplanen og kigger, og ikke følger vores råd, så er der rigtig mange, der vil være fristet af for tiden at prøve at tage et dagtog med afgang lidt over 7 fra København, eller fra tilsvarende lidt senere fra Ringsted og Odense og Kolding, og så prøve at havne i München om aftenen, og så tage nattoget til Rom. Og i Rom, der er der jo så forbindelse videre, hvis du, afhængig af hvor langt du skal sydpå. Når jeg får sagt det først, pas på, kære lyttere og seere. Problemet er, at Tyskland er blevet et svært sted at rejse med tog for tiden. Hvis vi tror, at kun Danmark har problemer med sporarbejder og istandsættelse af jernbanenet, der er blevet negligeret, så er Tyskland også sådan et sted. Og derfor er anbefalingen hos os, som jeg ved også andre følger, det er nøjes med at tage til Hamburg i første omgang om eftermiddagen, stige ind i et nattog til Innsbruck, tage en ekstra kop kaffe i Innsbruck, og så tage dagforbindelser ned igennem Italien. Italienske tog kører godt, skal jeg hilse at sige. Så det er ikke i Italien, problemet opstår. Det er desværre igennem Tyskland. Noget jo, vi for år tilbage slet ikke kunne tro var rigtigt, men det er desværre realiteten. Så jo, det er faktisk ikke så vanskeligt at komme til Rom, eller endda syd for Rom. Det er det ikke. Jamen, det afføder som næste spørgsmål, fordi jeg har flere gange taget et tog til Hamburg, og det er gået ret smertefrit. Ja. Men samtidig er det også ret irriterende, hvis forbindelserne de ligesom ikke passer sammen. Ja. Hvordan er din erfaring? Jeg kan høre lige nu, der kommer et godt råd i forbindelse med at komme ned til Italien, for eksempel. Men hvordan er din erfaring altså sådan generelt, når andre lande sammenlignet med det, jeg kender herfra, så til Hamburg? Altså, og jeg er jo glad for at høre, at du siger, at det går meget godt fra Danmark til Hamburg, og det gør det sådan set også. Der har været nogle udfald i tidens løb, men nu går det egentlig rigtig godt frem til Hamburg, og det var ganske ret. Især i løbet af dagen, er det, når du kigger på afgangstavlerne nede på Hamburgs hovedbanegård, så kommer der flere og flere røde tal på tavlerne ud på dagen. Og det er jo selvfølgelig fordi, at ikke mindst deres fjerntrafik bliver forsinket i løbet af dagen. Og så er det jo dem, der skal bruge togene igen, når de skal ud og vende. Hvis de kommer med en 3 kvarters forsinkelse sydfra og skal vende i Hamburg, så kan du også godt regne ud, at du bliver forsinket. Så det er sådan noget, der sker, når noget er i udu. Andre steder i Unterrhoda, jeg vil jo egentlig sige, at Tyskland er måske i dag et af de dårligste eksempler, og det er jo så forbandet, at vi skal igennem Tyskland, når vi kommer fra Danmark og skal sydpå. Ellers går det egentlig gennemgående meget godt. Der ligger ikke nogen dødsfælder og venter på den togrejsende mange andre steder end igennem Tyskland. Det er jo også galt nok, og det er jo derfor, at det er vigtigt at tænke, måske undgå for mange togskift, de nervepirrende. Så det vil jo være med et råd. Vi har et råd, for eksempel, når vi skal til Paris, så lav et togskifte i den tyske by, der hedder Essen, i stedet for at lave et togskifte i Køln, fordi at Køln er et meget stressfyldt sted. Essen er et rare sted. Der kommer nogen af Paris-togene nemlig frem til Essen og vender. Så en dagforbindelse er vores anbefaling via Essen. Det garderer dig jo ikke imod, at den aften, hvor du skal, eller den dag, du skal afsted, at så er der et sporarbejde, der blokerer. Jeg kom for eksempel til at følge rådet med Essen. Jeg havde booket fra Paris frem til Essen. Det gik rigtig godt, indtil jeg opdagede, at jeg begik den fejl, vi fraråder. Have altid 2 faneblade åbne, når du skal købe de her billetter, for at tjekke lige, om forbindelsen fra Essen til København også virker. Det gjorde den ikke, fordi den aften, vi skulle bruge en sen forbindelse ud af Hamburg mod København omkring 18:30 eller sådan noget den stil. Det er en udmærket forbindelse, normalt, men der var sporarbejde imellem Neumünster og Rendsburg i Slesvig-Holsten. Et sporarbejde, der har drillet os tidligere på sommeren også. Men den var også gal den der aften, og jeg måtte jo altså have for meget røde ører. Det tror jeg også, du ville have haft. Jeg fik meget røde kinder og ører, da jeg skulle sige til min kone, jeg har altså lige købt nogle billetter til Essen. Vi kan ikke komme hjem fra Essen til København. Men er der ikke også dejligt i Hamburg, sagde jeg så. Jo, så tog vi en overnatning i Hamburg, og vi havde ikke noget valg. Jeg gad ikke at komme hjem 2:30 om natten med bumletog efter bumletog til København.
Altså, så synes jeg, altså, det var jo bedre at betale. Hørte af hoteller i Hamburg er ikke særlig dyre, skulle jeg hilse og sige. Altså, så jo, der er nogle faldgrupper, men desværre må jeg sige, at faldgrupperne koncentrerer sig i øjeblikket mest om Tyskland. Og det er alt sammen noget, I kan finde på hjemmesiden. Udenlandstog.dk. Vi prøver jo at være opdateret. Man kan sige, vi kan ikke det hele. Og hvor vi skal også fatte os korthed. Hvis vi havde begyndt at gå i detalje, øge detaljeringsgraden og blive ekstremt nørdede. Nogle af os har måske sådan en tilbøjelighed, men nej, det er uklogt at gøre, fordi vi henvender os til et publikum, der er uvant med at rejse, så de skal ikke have alle detaljer. Vi skal prøve at udvælge det, der er det vigtigste for deres rejseoplevelse. Så de skal selvfølgelig ind og ikke gøre, som jeg gjorde. De skal have alle fanebladene op og hænge på deres computerskærm, og så se, virker gren 1, virker gren 2, virker gren 3 af min rejse. Okay, det er ligesom der står i udlandstog.dk. Så trykker vi på alle 3 knapper samtidig og køber til den pris, der nu måtte være. Hvis du køber selv eller bruger Interrail, så er det sådan set ikke den store forskel. For Interrail, der skal du også bestille pladsbilletter, og det skal også virke. Toget skal køre, pladsbilletten skal findes. Hvad så, hvis man skal vi sige, nordpå, og vil gerne til for eksempel Helsingfors? Der ligger jo en masse vand imellem. Ja, det gør der. Ja, det gør der. Og man kan jo sige, at Østersøen, som jo er vores gode ven, desværre lidt forladt af dyrelivet, fiskelivet for tiden, men Østersøen er jo opleves som en barriere for vores ture til de baltiske lande og til Finland, som du siger. Men i virkeligheden er Finlands forbindelsen ikke den sværeste, fordi at man tager toget til Stockholm, så giver man sig selv et par timer til at traske ned eller tage en taxa ned til en af de 2 Finlandsbåde, og så tager man en nat sejlads over. Det er utrolig hyggeligt. Begge færgeselskaber tilbyder all-inclusive middage, og man får en folkelig oplevelse, fordi finnerne holder meget af at bruge de der færger. Og de kan blive højrøstede, men du behøver jo ikke at anbringe dig midt i en finsk forsamling. Og næste morgen så er du i Helsinki eller i Turku Åbo, hvor du skal hen, og derfra kører togene. Finske tog, en drøm. Så kom endelig til Finland med tog. Når vi snakker om bæredygtighed, så ved I har måske også hørt om, at færger meget tit bliver udskilt for ikke at være særlig klimavenlige. Men det beror på faktisk på en misforståelse, fordi at den måde, man har traditionelt opgjort færgernes CO2-budget på, det var, at man har sagt, hvor meget udleder den her færge i CO2, så har man talt antallet af passagerer, og så har man divideret passagerantallet op i CO2-belastningen. Sagen er jo bare, at der er rigtig mange, der kommer med deres biler, der er rigtig mange, der kommer med deres lastbiler og trailerladet med på de her færger, så det er jo også fragtfærger. Og derfor blander man pærer og bananer i de der regnestykker, og jeg har været med til at prøve for eksempel at få Politikens klimaberegner til at regne anderledes, når vi snakker om Østersøfærgerne. Og det er jo et helt urimeligt regnestykke. En færge, der sejler i et normalt tempo, bruger hele natten måske, kan hytte, aftensmad, morgenmad, der er CO2-forbruget per kilometer per passager overhovedet ikke alarmerende. Og heller ikke med dieselfærger i dag. Det kan være, at de kan få bedre og renere brændstoffer. Så over Østersøen med jer, der er kun det er den vej, der er. Og så kan man overveje, at man skal tur op over den botniske bugt hjem jo. Så får man bare en ekstra oplevelse, men det tager altså lidt længere tid. Jamen, så var det hele. Vi siger tusind tak, fordi du gad komme og fortælle lidt mere om togrejser i Europa. Det var en fornøjelse. Og ikke mindst om hjemmesiden udlandstog.dk, hvor man har mulighed for at hjælpe sig selv. Ja, nøjagtigt. Tusind tak skal du have. Tak. Selv tak.